Hvad så alle sammen, vi er her i Street Maker lige nu. Det her det er lidt underligt, for jeg plejer kun at være i Street Maker om lørdagen og om søndagen. Jeg plejer ikke at være her mellem mandag og fredag, men i dag er det onsdag, og det her er en undtagelse, så jeg er virkelig spændt på at begynde. Fordi jeg kommer til at være her fra klokken 3 til kvartal 9, så det her bliver en rigtig lang session, så det jeg glæder mig sindssygt meget til. Så jeg varmer bare lige op, og så forhåbentlig kan vi få nogle clips. Jeg har nok ikke tænkt mig at tale så meget. Jeg har nok bare tænkt mig at lave en edit af en masse forskellige clips, hvis jeg kan få nogle clips forhåbentlig. Så ja, jeg varmer op, og så håber jeg på, at jeg kan få nogle clips. Nej. Jeg skal bare prøve at se, om jeg kan lande min dobbelt. Bang os! Jeg landede lige, hvor du skulle lade Bangers. Jeg har 1.400 af følgere. I må gerne hjælpe op på 10k. Så får I en ud her. Vel, så bliver det nødt til at, så skal du gøre det på den der. Ja. Og så lige. Perfekt. Var det det, eller? Nej. Hvor bor du? Jeg bor i Møldrup. Oh!